og velkommen til den her video. Vi er rigtig glade for, at du har valgt at trykke ind på den. Det er Radikale Venstres valgvideo, og vi håber rigtig meget, I vil se med. Jeg er formand for de Radikale Venstre, og jeg er medlem af de Radikale Venstre. Og i dag så kunne vi godt tænke os at fortælle jer om nogle af de ting, som vi står for. Derfor kunne vi godt tænke os at tegne lidt. Vi har fået tegnet på tavlen, som I kan se, og her er nogle af de ting, vi står for. Grunden til, at vi har tegnet, det er fordi, at vi går ind for kreativitet, og vi vil simpelthen godt udtrykke vores kreativitet, så derfor så har vi valgt at tegne de ting, vi står indenfor. Ja. Okay, og jeg vil gerne fortælle lidt om ligestilling mellem børn eller unge. Vi går ind for, at der skal være ligestilling, og det skal være sådan, at hvis du har forældre med en anden baggrund end dansk, eller du taler et andet sprog, eller du ser anderledes ud, så skulle du kan føle dig som alle andre børn, som måske er helt danske, eller hvis du har for eksempel nogle forældre, der drikker eller noget, så skal du føle dig ligesom alle andre danske børn, og alle skal være ligestillet. Ja. Så heroppe så har vi et træ og en vindmølle, og det er lidt i samme kategori, hvis man kan sige det sådan, fordi at vi går nemlig også rigtig meget ind for grøn energi, og vi vil godt have, at ud i fremtiden så bliver hele verden drevet af grøn energi. Og grøn energi, det er simpelthen noget, vi laver af solceller, energi, altså af solen. Vi laver energi af solen, og med vindmøller blandt andet også. Og derfor vil vi godt have afskaffet alt olie og kul, så vi kan simpelthen få drevet grøn energi til hele verden. Ja, og så har den sidste tegning hernede, det er noget om, at vi gerne vil have alle i arbejde. Altså alle, der kommer hertil, eller alle danskere bare kommer i arbejde. Vi vil godt have 3 millioner i arbejde, i stedet for at de går hjem eller ikke har noget arbejde, og måske har brug for mad og sådan noget, og ikke kan købe det, fordi de ikke har noget arbejde, så de kan få penge. Ja, og vi mener simpelthen også, at der er alt for mange, der ikke har et arbejde, og selvfølgelig er det ikke altid nødvendigvis deres skyld. Der er selvfølgelig nogen, der har alvorlige sygdomme, så eller arbejdsskader. Ja, lige præcis, så de ikke har arbejde, men vi vil godt forsøge til alle dem, der måske går derhjemme og har virkelig svært ved at finde et arbejde. Vi vil godt prøve at forsøge at skabe nogle flere arbejdspladser, så der altså kan komme flere ud af arbejde. Ja. Som der står her på tavlen, der står stem på B, og B, det er vores bogstav, altså Radikale Venstre. Det er B, I skal stemme på, hvis I vil være så søde at gøre det. Og det vil vi selvfølgelig være super taknemmelige og glade for, fordi at det giver os en mulighed for at lave alle de her ting, som vi lige har stået og fortalt jer om. Og det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I gad os med. I må have det godt, og så håber vi, I vil stemme på os. Ja. Hej!